De her sko, dem har jeg brugt hele sommeren. Og nu i vinter kommer jeg til at bruge dem til fest med den lille sorte kjole. Og de er virkelig, virkelig dejlige og behagelige at have på. Og et par sko, som man kan danse med hele natten. Jamen det er nok at bare blive ved med at danse. Bare danse, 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 og så helst ikke stoppe, fordi så kan man måske mærke lidt snart, men bare blive ved med at danse, til man skal hjem.